Skal du studere i Aarhus her til sommer, så skal du altså lige kigge med her, fordi vi har helt ekstraordinært 2 lejligheder, der står og venter på den næste lejer her på Sandkursvej. Noget af det allerbedste her på Sandkursvej, det er de her fælles faciliteter. Der er den her tagterrasse, ingen undtagelse. For her, der kan du altså mødes med dine venner eller familie, dine naboer og nyde solen dagen lang. Der er masser af god ophold heroppe, og som I selv kan se, så er der også en helt vidunderlig udsigt. Lad os gå ned og kigge på en af lejlighederne og de andre fælles faciliteter. Den her lejlighed, den har jeg glædet mig til at vise jer. Vi er nu inde i en af de 2 værelseslejligheder, som er helt oplagt delevenlig lejlighed. Alle lejlighederne er installeret med de her fine HTH-køkkener, og som I kan bemærke, så er vi lige nu i den gule ejendom, og det går igen i hele ejendommen, både på gang og inde i lejlighederne. Selve lejligheden, den er altså det helt oplagte delevenlige lejlighed. 2 gode værelser. Og der er ikke en kvadratmeter, der går til spilde i lejlighederne, fordi man har altså udnyttet det fulde her. Og ellers er der også et rigtig godt værelse herinde. Og så har vi altså også det her badeværelse, som igen, farvevalget går igen. Separat bruseniche, og så er der også lidt opbevaring. Når du skal vaske dit tøj, så er det altså blot en tur ned med elevatoren i kælderen. Udover den store fælles tagterrasse, så er der de her fantastiske fælles lokaler, som er i hver ejendom. Det vil altså sige, skal du have mange gæster på besøg, som ikke lige kan være i lejligheden, så er det her noget, det sker. Selve lokalerne har udstyret med køkken, så det eneste du skal medbringe, det er dit gode humør og maden. Så søger du en velindrettet lejlighed, hvor fællesfaciliteterne de er i orden og fællesskab er i højsædet, så endelig giv os et kald, så fremviser vi rigtig gerne de her boliger.